Okay. En masse nye ansigter, men lad os prøve at få det bedste ud af det alligevel. Ikke? Jeg tager lige hurtigt en startopstilling. Daniel Hertz på mål, der sidder her. Sådan. Overraskelsen. Og i midterforsvaret, hvor er han? Ted Rosenbauer. Ja. Han er der. Og David Fischer, som sidder herovre. På venstre bak David Elkan, som står der. Og højre bak Emil Holmen, som Han har slet ikke helt tilkæmpet sig. en startdebut til Emil Holmen. Og Tak for det. Jeg kan tage min mor. venstre midtbanen Rafael Basan. Højre midtbane, Jeg tror du er klar, som ikke er her lige nu, Jonathan Fischer. Han er lige hjemme. Han er her ikke. To midtbanespillere, Ketan, som står her, som er en af mine venner fra gymnasiet. En jeg kender, ikke? Det snakker vi lige om. Og ved siden af ham inde på midt, Patrick Wurzel, som sidder der. Fremme, mig selv og Jakob Bro. På bænken har vi så Dox og Niklas og Andreas. Drenge, vi er faktisk et tophold, pt. Og det synes jeg, vi kan lige så godt fortsætte med. Det er dejligt vejr. Lad os prøve at få det bedste ud af det, ikke? Og så synes jeg, vi skal prøve at spille nemt.